Og vi glæder os helt vildt til at komme i gang, og vi glæder os helt vildt til, at I kommer her. Der var trukket i det varme og vandtætte tøj, da skoleelever i sidste uge fordybede sig i naturens enorme alsidighed. Og på græssafari, så er man faktisk ude at undersøge, hvad er det for nogle dyr, der bor i det høje græs her. Årsagen var Naturvidenskabsfestival, der er en ny, kreativ og utraditionel måde at tilbyde science gennem en sjov, social og synlig måde. Der er flere forskellige formål, men det første det er selvfølgelig at understøtte vores elevers nysgerrighed og evnen til at undre sig over det, der sker lige rundt omkring den. Den anden del det er faktisk den naturfaglige kultur i kommunen, at der er jo selvfølgelig en masse dygtige naturfagslærer, men der er faktisk også rigtig mange af deres kolleger, som i løbet af sådan en uge her bliver inspireret og ser, hvad det er for en verden, vi andre sådan befinder os i, og måske bliver inspireret til, hvordan kan de være med til at tage deres undervisning ud i det fri eller inddrage naturen endnu mere i undervisningen. Skal vi gå i gang så? Ja! Festivalen, hvis tema i år var helt vildt, har til formål at skabe engagerende oplevelser blandt børn og unge. Og den nationale festival, som finder sted hvert år i uge 39, har over 130.000 deltagende skoleelever. I dette års festival deltog elever fra Gildbroskolen, Strandgårdsskolen og Vejlbroskolen. Der er nogen, der er med til at skrale græsset af og så itøjblanding ud til sådan en engblanding for, til glæde for insekterne. Der er nogen, der studerer mus. Hvor lever de henne? Hvordan lever de? Og så skal de sådan på den bedste engineering-metode, eller med den bedste engineering-metode, ind selv og prøve at se, hvordan kan de designe og udføre en musefæld, og så skal den jo afprøves. Så er der også nogen, som fordyber sig i edderkopper. Og for eksempel har nogle af ungerne her jo fundet vipsæderkop, lige her, hvor vi står. Den her vipsæderkop, hvor mange steder er den fundet rundt omkring Ishøjene? Jeg tror, det her det er det 6. eller 7. sted. Og der sker altså noget med de her børn, fra de har sådan, nogle af dem har lidt angst over for edderkopper, til lige pludselig at blive fascineret. Og hvad de der to? Det er det, den spiser med. Og på den måde fordybe sig i et dyrs liv. Er I klar til, hvad vi skal i dag herude i skoven? Denne torsdag i sen september var det elever fra 1. B på Vejlebroskolen, der var på tre forskellige safarier. Der er mange dyr i den her sø her. Ved vandhullet og skovområdet på Brændevej i Tranegilde. Så lad os komme derud af. Vi vil gerne satse på nogle naturfag og har forskellige andre tiltag på skolen også, så derfor så skulle vi deltage i det her også. Vi gik helt derned, og jeg kunne slet ikke trække vejret næsten. Det bedste, man kan sige, det er at prøve at kigge på børnenes øjne og på den måde, de agerer på. Det er fuldstændig fantastisk at se, hvordan jubelskrig og bevægelser og glæde stråler ud af dem. Jeg har en! Hvad har du fundet? Og det er nok det bedste, den her evne til at undre sig. Hey, Kirsten, se, jeg har en edderkop. Åh, ja, det var den store der. Og til at være nysgerrig på, hvad der foregår rundt omkring. Det er det bedste, vi kan gøre for vores elever. De kan få en optagethed af naturen og få brugt deres nysgerrighed. Og det, jeg kan se, det er, at de bliver meget optaget. Og de glemmer sig selv i det. Og det synes jeg er fantastisk at se, at hvordan de sammen er optaget af de ting, de finder. Så lad os se, hvad der sker. Dermed kan noget så simpelt som en tur ud i det fri smitte positivt af på den daglige undervisning, når eleverne kommer tilbage på skolebænken. Og for lærerne, så håber vi også, at der er en masse andre end naturfagslærerne, som jo får en oplevelse af og måske inspiration til, hvordan kan man arbejde med naturen i deres egne fag, eller måske sammen med nogle af de andre lærere. Så det bliver sådan en helhedsoplevelse. Jeg kan jo tænke alternativt i min undervisning. Måske skal jeg lidt oftere tage dem med ud. Og give dem nogle oplevelser i naturen, som vi kan trække med ind i danskundervisningen. Måske for at beskrive, hvad vi har oplevet. Og relatere til naturoplevelser i nogle af de ting, vi laver i danskundervisningen. Dagene gik med, at eleverne på skift indsamlede informationer og fik sig en på naturoplevelsen. Så vi prøver at se, om vi kan fange nogle flere. Ej, se derovre! Flere forskellige steder i byen, hvor både de ansatte hos ISO Naturcenter og skolernes naturvejledere fik hjælp til at lære fra sig. Og nogle af dem, som vi har fået god hjælp af, det er jo vores naturhjælpere,
som lige pludselig får sat nogle kompetencer i spil. Jeg skal tænke på, at naturhjælperne, hvor vi har nogle unge mennesker med autisme i øjeblikket, har nogle spidskompetencer. Og lige nøjagtigt her er det for eksempel Jonas, som jo er 100 meter mester i kryb og kravl og fugle og hvad ved jeg. Dem her, det er nok dem salamander og tussen, vi kommer til at finde, hvis vi er heldige. Men der skal vi ind i skoven, hvor der er fugtigt. Så han står jo der og er eksperten over for børnene. Så de lærer noget, og Jonas lærer også noget. Så det er også en del af hans uddannelse, og til stor glæde for Ishøj Kommune. Jeg tør ikke at røre dyr. Jeg tør ikke at røre dyr. På sigt er håbet, at den årligt tilbagevendende festival med fokus på at udforske, forstå og forandre verden med science, planter frø hos deltagerne. Den her naturvidenskabsfestival, det skal også ses som et samspil imellem skolerne, Ishøj Naturcenter, vores naturfagskoordinatorer, og så Park og Vej Miljø, som jo også bidrager til at komme med materialer og komme med idéer til, hvordan kan man understøtte biodiversiteten i Ishøj. Der er en masse grønne folk, som har masser af gode idéer til, hvordan kunne vi samspil forbedre biodiversiteten. Både på skolerne, men også ude i vores nærområder. Så det samspil, det er rigtig, rigtig spændende, og det er noget af det, som vi meget gerne vil arbejde videre med også de næste år. Også set i fugleperspektiv er der gevinster på den langsigtede grønne bane. Vi håber, at sådan en naturvidenskabsfestival kan være med til at underbygge børnenes naturdannelse. Altså, at de lige fra de starter i dagplejen eller vuggestuen, og til det ender på forhåbentlig en ungdomsuddannelse, der relaterer sig til noget med naturvidenskab. At det her, det er nogle nedslag, som er med til at understøtte den læring, som de får, den interesse, som de kan få. Og så i sidste ende måske den uddannelse, som de ender med at tage. Kom og kig på!